case you hadn't noticed, the weekend started 2 hours ago. Thank you for telling me. And I have just ordered a martini extra dry. So we're liquid then? Over ice. Sounds cool. And if you're not here in 10 minutes. Right. Leave it with me. Martini. It's going to be an extra dry weekend. Frisk, når du har mest brug for det. Frisk giver frisk mund. Hvis du har tænkt på en filmkanal, hvorfor så ikke prøve TV1000? Gratis. TV1000 sender ukodet den sidste weekend i september. Danske og udenlandske filmsucceser, thrillers, action, drama og kærlighed med alle de store stjerner døgnet rundt. Prøv at køre gratis TV1000. Ring nu på telefon 38 48 1000 og få alle tiders tilbud for 139 kroner per måned. I 1996 starter en ny forhandling mellem EU-landenes regeringer om EU's fremtid. Resultaterne af den kan få stor betydning for Danmark. I det daglige er det svært at få tid til at samle materiale og fordybe sig i de udfordringer, som Europa står overfor. Hvordan forbereder vi Europa på en udvidelse mod øst? Hvordan sikrer vi freden i Europa? Hvordan løser vi i fællesskab arbejdsløsheden? Hvordan får vi styr på miljøproblemerne? Og hvordan får vi øget demokratisk kontrol, nærhed og åbenhed ved møderne? Udenrigsministeriet har udgivet denne pjæse, hvor du kan hente brændstof til debatten om Europas fremtid og forholde dig til de spørgsmål, der er så vigtige for os alle. Pjæsen fås på biblioteket, på posthuset og hos kommunen. Køb de unge og få ekstra det nye Absolut Let's Dance magasin. Absolut og vi unge præsenterer Absolut Let's Dance 9. Nu igen med alle de største dansehits.